Nu skulle maden lige tilberedes, serveres og spises. Så langt så godt. Og så ville vi med at tilfredse, finde frem til både scenen og dansegulvet. Vi kan jo for eksempel gøre det på den måde, at vi spiller musikken, og så danser I imens, men vi går bare i gang, og så på et tidspunkt, så kommer I frem til os. Skal vi ikke gøre det på den måde? Smart. Det var lige for at trække det op. Man skal lige være en lille smule mere tydelig, når der er fri bar. Det har jeg lært. Er det fordi, I er musikere, ikke? Sådan.
fantastisk, som vi fik gang i dansegulvet. Denne lune sommeraften. Ja. Men jeg må snurre godt rundt, så får vi vinden og luften skiftet lidt. Jeg tror, det er det, der skal til. So long, boy, you can take my
Ej, nu skal der vist gang ind. Sådan, er I med? For en goodness sake. Så har vi Beatles dejlige kærlighedssang. Kan I huske dengang, I var 17? Ja, det var i forgårs. Forleden snart. Ikke så lige. Sagt, I synes. Det er lige for, at jeg ikke kan synge. Det er for, hvad var det nu? Ja.
Det er jo den sang, hvor Beatles de beskriver, hvordan det er for Herren at have rystet hende og banket i hjertet, når hun går over gulvet for at invitere hende op til dans. Nu er det ikke sådan, at jeg lige har afkodet, hvordan vi gør det her, og jeg håber, der er flere muligheder. Her i starten af sommeren, der var jeg et andet sted byen til en invitation, og så var der også dansegulvet, og ja, det var sådan en diskjokke, der stod og larmede forfærdeligt, men dansegulvet var det hyggeligt nok. Og så fik jeg så vide, fordi jeg misforstod jo nok, men jeg tænkte, jeg var en smule for gammeldags. Næh, gamle mennesker, det var sådan ikke sådan, man gør mere, at herren går hen til damen og spørger pænt, og så kan han blive afvist, eller hvad han bliver end det. Næh, man kommer sammen og danser med dem, og så når man ligesom synes, at hende er ude på dansegården, hun er da fint, så har man booket et bord, og så har man nogle meget dyre drenge, som er sådan fancy partner og et eller andet smart. Så er det til mig, det er noget. Så er det, der er så meget, jeg ikke forstår. Men hvis vi gør det med vinen og drengene, det er fint. Vi gør det der med, at den går hen over gulvet, meget, meget fint. Men jeg tror nok, jeg har spottet enkelte personer ikke være på dansegården nu. Så det er jeres tur. Værsgo. Thank you.
I'm not afraid.